alle sammen, og velkommen til den her video. I dag bliver fået dag, vi skal det aften. Og der er sig på et hele. Det er fedt. Så egentlig så er det ikke sådan en lang YouTube-video. Egentlig så er det ikke sådan en lang YouTube-video, men velkommen alligevel. Velkommen til den her video, som ikke er nogen virkelighed, har det eller andet. Ja. Men lad os lige få dyne på os. Den får vi lige på om 3, 2, 1. Og bum, så fik vi lige dyne på her. Og bum, så fik vi en A igen. Og lad os bare gå ud igen også. Og det kommer nok til at se fedt ud. Og nu stopper alle her. Og han forsvinder om 3, 2, 1. Og så er Lars simpelthen forsvundet. Åh nej! Jeg skal lige få ham tilbage. Jeg gør mig nu. Og så er min storebror tilbage igen. Ej, hvor vildt!